Det, der udskiller sig fra den her nye generation af løbesko, det er den anatomiske læst. Samarbejdet med Puma her, altså vores Forever Run-koncept, er jo et nyt paradigme. Vi har også taget et koncept, der har ændret de udefrakommende miljøer, der normalt har påvirket fødderne, altså stabilisatorer. Og så har vi fjernet dem og bygget ny geometri op, hvor det er kroppen, der får lov til at tage ansvaret. Det vil sige, her er det ikke skoene, der skal påvirke kroppen, men kroppen, der får ansvaret for selv at lave bevægelsen. Det er det, paradigmet kommer ved. Det er ved at ændre stabilitet over til, at kroppen selv skal generere det, i stedet for, at vi presser det ind fra skoene af. Ja, og til guidance, ikke? I stedet for. Det gode gamle stabilitetskoncept, det skal ud. Det er en ny måde at tænke tingene på. Foden skal have de bedst mulige arbejdsbetingelser, og det får den ikke bare ved at blive klodset op. Det får den ved at finde ud af, at den skal kunne komme til at lave sin rotationsbevægelse ind, men vi vil rigtig gerne give den de bedst mulige forudsætninger for at gøre det. Guide løberen fra når de lander ned helt ude på ydersiden, hvor tingene virkelig kan blive squeezed godt ned. Vi kan komme ind og få den gode, stabile ramme at stå på, og give de bedst mulige forudsætninger for at få lavet vores afsæt. Og det er jo det, der er det unikke, det er, at alle de her kombinationer, vi har i skoen, ikke skal gå ind og påvirke kroppen, men give nogle bedre forudsætninger til dem. Det er også der, hvor vi ser en helt anden distribution igennem bevægelsen på foden. Helt andre værdier. Og det, der er så hamrende interessant, det er, hvordan påvirker vi kroppen til selv at lave bevægelsen.